Når en mor har født sit barn, sker der noget radikalt med hende. Barnet, som før var en del af hendes krop, er det ikke længere, men befinder sig stadig inden for hendes bevidsthed. Når hun er sammen med barnet, er hun ikke sig selv, men noget andet. Det kan fylde hende med rastløs længsel efter at vende tilbage til sig selv, at fjerne sig fra barnet. Men når hun ikke er sammen med barnet, er det som om dele af hende mangler. Hun er ikke sig selv. Hun er hverken sig selv eller ikke sig selv. Herfra kæmper hun. Da dette gik op for Anna, at hun hverken kunne være med eller uden barnet og samtidig blive Anna, begyndte hun at holde op med at fortælle Axel om sig selv.